er taget en tur til Kødbyen i København for at besøge Teater Sort-Hvid, der lige nu er i gang med forberedelserne til Museum for Fremtiden. Mit navn er Sandra Nynne Jensen. Velkommen til Kulturpulsen Interview. Christian Lollicke og Anders True Djurslev, tak fordi vi måtte komme forbi her på Teater Sort-Hvid, hvor I er i fuld gang med forberedelserne til Museum for Fremtiden, som vi skal tale lidt om i dag. Anders, du er udover at være dramaturg her på Sort-Hvid, så er du også PhD-studerende på Aarhus Universitet, hvor at du lige nu inddrager Museum for Fremtiden i din forskning. Og Christian Lollicke, du er jo teaterleder her og også instruktør og dramatiker. Til at starte med, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre, hvordan hele ideen til Museum for Fremtiden opstod. Yes, jamen jeg kan bare starte med at sige, at altså, det starter jo egentlig med en grundlæggende bekymring for fremtiden, ikke? Altså med alle de her, det her væld af katastrofer, som vi de sidste mange år har måttet se i øjnene, og ikke mindst selvfølgelig klimakatastrofen. Så sådan behovet for at finde ud af, hvordan man kan genstarte vores fantasi om, hvordan fremtiden kunne se ud, og hvordan en anderledes fremtid kunne være, synes jeg er super påtrængende. Og samtidig så har vi den her interesse i hele tiden at udvide, hvad kunst er, og har en idé om, at hvis man samarbejder med billedkunstnere, for eksempel som vi gør i det her tilfælde, og så laver et museum sammen med dem, så kan vi blande teater og billedkunst. Og det tror jeg kommer af den sådan følelse, at når jeg sidder i teater, så indimellem fantastiske forestillinger, indimellem så sidder jeg og tænker, shit, jeg skal sidde her i 2 timer og kan ikke bevæge mig, og samtidig når jeg så er på udstilling, så går jeg rundt og kigger på billeder og synes, at de vil mig noget, men synes også, at de sådan, ikke holder mig fast nødvendigvis. Altså der kan jeg godt lide, at teateret forsøger at fortælle en historie og tvinger dig til at blive i situationen, og billedkunsten har sådan en frigjorthed. Så i virkeligheden er det forsøg på at kombinere de to, hvis det ikke er mening. Mm. Hvilken rolle er det, som publikum får i den her udstilling eller forestilling, som det jo også er? Jamen, publikum skal selv skabe forestillingen sammen med en guide. Så der er en ung kvinde, som er bekymret ved den her fremtid, og som går i gang med at sammen med kunstnerne at forestille sig, hvordan verden kunne se anderledes ud. Og hvordan den kunne indrettes anderledes, og hvordan vi kan genstarte vores fantasi og vores forestilling om andre samfund. Og der bruger hun publikum til at afprøve nogle af sine idéer. Du er lidt inde på det, men hvordan konfronterer I publikum med klima og krig og de ting, som er i vores samtid? Vi tager dem igennem en rejse, kan man sige, som begynder i en samtidsdiagnose, som måske afspejler noget af den angst som for fremtiden, som vi og som vores fortæller føler, og prøver ligesom at se den i øjnene. Det gør vi i et rum, hvor man kommer ind i sådan et spejlkabinet, som ligesom er rejsens begyndelse. Og så går vi videre til 6 forskellige andre rum, som er lavet af dels af de her 3 billedkunstnere, vi har inviteret ind, og scenografer. Og i de her, der gennemgår vi så forskellige bud, som både, kan man sige, ser samtiden i øjnene ved at både forholde sig til krig og klima og alle de her trusler, vi står overfor, men som så prøver at genforhandle, hvordan vi skal forholde os til dem og forholde os til verden og tiden. Anders, ved siden af at være dramaturg på Sort-Hvid, så er du jo også PhD-studerende på Aarhus Universitet, og du inddrager Museum for Fremtiden i din forskning. Hvordan gør du det helt konkret? Jo, det har sådan en længere historie, kan man sige. Det er sådan, at man på billedkunstinstitutioner, museer, kunsthaller, har en tradition for at lave forskningsprojekter, når man laver kunstudstillinger. Der er en eller anden form for, man har en idé om, at billedkunst
har sådan en historisk betydning, som ligesom gør den værd at dokumentere og beskrive. Og det har vi tænkt over, hvorfor teatre ikke på samme måde engagerer sig i de spørgsmål. Så hele mødet er foruden at lave en vild oplevelse og et nyt format, så er det også ligesom at tænke noget af den vidensproduktion, der ligger, som vi forbinder med billedkunst, ind i teaterinstitutionen og i de værker, vi producerer her. Så det er, der er også ligesom, ja, det er også derfor, vi bruger den titel, der hedder Museum for Fremtiden, fordi vi prøver på en eller anden måde at give vores egen tid en eller anden form for historisk tyngde, og give publikum mulighed for at kigge på sin egen tid som en med historisk tyngde, og ikke kun afmagt og angst og depression. Christian, det er jo langt fra første gang, at du arbejder med værker, som har trådet ud i alle mulige forskellige genrer. Hvorfor er det interessant at udfordre værkbegrebet? Fordi hvis der skal opstå nye muligheder, så er det ikke nok at bare sådan fortælle en historie i teateret, som vi plejer, så er vi nødt til at prøve at se på, hvordan vi kan kombinere forskellige formsprog for at kunne tænke verden anderledes. Altså, der skal nye formsprog til for at finde nye veje ind til nye forståelser af vores fremtid. Jeg fik bare lidt lyst til at samle op på Anders, han tog fat i at beskrive den her rejse. Jeg fik bare lyst til at sige, altså, så vi starter jo det her spejlekabinet, som forsøger at spejle vores samtid, og så kommer man ind, og så mærker man den her unge kvindes længsel efter at faktisk kæmpe for noget, og slås for noget, og gå i krig for noget, og måske endda ofre sig for noget. Og så kommer hun ind i et nyt rum, som primært handler om ansigt og identitet, og længsel efter, at vi kan være nogle helt andre, end dem vi er. Og i det følgende rum, der er hun inde i et rum, som handler om om hukommelse, om hvorvidt vi skal klippe i vores gener for at komme af med vores hukommelse og vores forståelse af vores fortid med henblik på at kunne komme et nyt sted hen. Og så til næst sidst, så er der et rum, hvor som handler om at forstå naturen på en ny måde, at give den en stemme, ikke? Altså den natur, som vi et eller andet sted har, jord som planet, som vi har brugt så mange år på at smadre, og se, om den kan om vi kan forstå den på en ny måde, og vi kan, give den liv, eller tage hånd om den, eller forstå os selv, vores egen samklang med den på en anden måde. Og det sidste rum fortæller ikke, hvad er. Måske skal man lige samle op på, hvad publikums rolle så er i de her rum, fordi som sagt er det en guide, der gennem hovedtelefoner guider publikum igennem de her sådan installatoriske rumlige værker. Og man kan forvente som publikum at blive instrueret af den her stemme til ligesom selv at tage del i de opstillinger, som hendes fantasier forestiller sig. Så man skal regne med at være medskabende, eller i hvert fald også at give krop til de her installationer. Hvad er formålet med Museum for Fremtiden? Hvad håber I på, at publikum tager med sig og kommer til at opleve? Jamen sådan meget kort og slagordsagtigt fortalt, så vil jeg jo sige, at det altid handler om at åbne publikums fantasi i forhold til at igen turde forestille sig et samfund efter kapitalisme, efter i det hele taget få lov til at se vores samtid som en periode, der er overstået og nu sat på museum, og nu går vi ind i en ny begyndelse. Mm. Hvilke greb benytter I af for at få publikum til at få følelsen af, at de står i fremtiden og kigger tilbage på vores nutid, altså samtiden? Jeg kan godt lide at tænke på det som sådan en slags, altså at de her forskellige rum er sådan en slags museumsopstillinger med publikum. Så hvert rum er på en eller anden måde en udstilling og en forestilling i sig selv, hvor publikum selv er de medvirkende. Og der er noget med det her kunstrum, som har en, på en måde forener både det, at man virkelig er der selv, og det virkelig er
live og, og virkeligt, samtidig med, at det her kunstrum jo også er kunstigt. Så der er en eller anden kvalitet i, at man kan se sig selv og det her øjeblik, man er i udefra, ved ligesom selv at, at gå ind og være skulptur i, i de her forskellige rum. Så det er sådan en, en måde at få publikum til at ja, dels at blive en del af værkerne og blive en del af den verden, de forestiller sig. Og, den, og de verdens billeder, den forestiller sig, vil jeg sige. Men så samtidig også, og det er det, der ligesom er tit kvaliteten i kunstrummet, det er, at det også bliver noget andet end det, som, som virkeligheden er. Og så kan man sige, sådan i det, det er sådan et klassisk teatrale greb, det er jo i virkeligheden også, at man knytter et bånd til den her kvindelige fortæller ved at lytte til hendes forskellige længsler og psykoser og, og sådan afmagtsfølelser og angrebsfølelser i forhold til den samtid, vi er i nu. Hmm. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om, hvordan arbejdsprocessen er med et værk som det her, fordi der er så mange dele i det. Hvordan har I grebet det an, hele den her proces med at skabe en udstilling og forestilling kombineret? Jeg kan i hvert fald starte med at sige, at arbejdsprocessen er utrolig svær, fordi man skal opfinde en, en proces, som vi ikke har prøvet før. Og der er noget med, at når man lige pludselig har billedkunstnere inde og giver dem ret til at indrette et rum, og så pludselig så skal deres rum også være en form for scenografi for en sammenhængende fortælling. Altså, det i sig selv kan være skidesvært at finde hinanden der. Det er jo også det, der er sjovt. Ja, så det har været en virkelig lang proces også, fordi den startede før corona, hvilket har givet os rigtig lang tid til at tænke over en masse formater, men dermed også jo altså hele tiden gjort det muligt at lave det om. Men vi har startet sådan helt fra bunden med den her titel, som jo har en vis sådan højstemthed over sig, men så ligesom bedt kunstnerne om at tale med os om, hvordan deres værker og deres praksiser udfordrer vores tid og vores begreb om fremtiden. Og så har det netop været en lang, frem og tilbage arbejde med dem om at dels at finde det greb, der skal binde det sammen, og finde en dramaturgi dybest set i det. Det vi har gjort er netop at skabe et startrum og et slutrum sammen med scenograferne, for ligesom at danne en form for dramaturgisk helhed i det. Og så har vi så opfundet over tid den her stemme, som har været virkelig svær selvfølgelig at opfinde, fordi den på en eller anden måde skal kunne omfatte nogle billedkunstneres værker, som ikke er vant til at have en anden afsender end kunstnerne selv. Og det har været virkelig spændende, synes jeg. Altså også fordi det afslører nogle af de forskelle, der er på kunstarterne, så alligevel ikke, selvom at vi jo er virkelig vant til at arbejde på tværs, også her på sort-hvid, men måske også sådan helt generelt ser man jo mange formeksperimenter, der blander kunstarter sammen. Men der er alligevel også nogle skel, som på en eller anden måde har åbenbaret sig i arbejdet. Men når det er sagt, så er det er også det, der har fået det til at ligne noget helt andet end det, vi plejer at lave. I Museum for Fremtiden, der har I jo tre kunstnere involveret i projektet. Hvem er de, og hvad præsenterer de? Jamen, vi har inviteret tre billedkunstnere ind, som hver især arbejder med og på en eller anden måde splintrer vores tidsopfattelse på forskellige måder. Ferdinand M. Krag er kunstmaler og professor på Kunstakademiet, og han arbejder meget med I det her værk arbejder han meget med sådan identitet og forestilling om, at vi kan blive nogle andre end dem, vi er. Han præsenterer nogle ansigter, som væver alle mulige tider sammen. Dybe geologiske, arkeologiske fund med vilde fremtidsbilleder og aliens og alt sådan noget. Og så har vi Helene Nyman, som er kunstner. Hun laver typisk video og skulptur, og hun er faktisk også selv kunstnerisk PhD-forsker med et projekt, der hedder Memories of Sustainable Futures,
hvor hun også på laver sådan det tids, den tidsomvending, vi har på spil i Museum for Fremtiden, med at man kan man huske andre fremtider. Så hun går sådan tilbage i kulturhistorien og arbejder med sådan nogle hukommelsesteknikker, som hvor man kan huske med kroppen på en anden måde end vores nuværende sådan digitale paradigme husker på. Og endelig har vi Studio Thinking Hand, som er en duo, der består af Mikkel Dahlin Bøjsen og Rhoda Ting, som arbejder med at skabe en ny naturforståelse hos deres hos beskuere af deres værker. Og de arbejder med at blande faktisk levende livsformer med industrielle materialer, så deres værker er faktisk levende skabninger, der består af sådan en gærcellestruktur, der hedder eddikemor, som de præsenterer i Museum for Fremtiden. Så der er aliens med, det kan vi godt love. Og så er det jo så vigtigt at sige, at vi har lavet projektet med Kunsthal Aarhus, så det er også et sådan møde mellem teatret og som institutioner, som hus, og så Kunsthal Aarhus, hvor at forestillingen flytter til efter sommerferien. Jeg tror, det er en interessant oplevelse, og jeg håber, at den får fat i publikums længsel efter at se anderledes på fremtiden. Og i virkeligheden håber jeg, at Anders han mener tit, at det jeg laver, det er sådan depressivt. Jeg synes, det her faktisk er virkelig et forsøg på at genstarte vores forestillingsevne, som jeg synes har været forstenet i mange år, har vi været fastlåst i sådan en, vi har kun kapitalisme, vi kan ikke forestille os verden på andre måder, og nu står vi faktisk og er nødt til at forestille os verden på andre måder. Det håber jeg, at den her forestilling og udstilling kan bidrage til. Mm. Jeg synes, projektet noget af det forhåbentlig for mig vil lykkes med, er at kombinere en eller anden form for gennemgribende samtidskritik, altså den måde, vi organiserer os og lever på nu, med noget, der er mere håbefuldt, og som er mere, som vi forhåbentlig kan smitte os selv og publikum med.